brug den der screen-tone, det er ærligt. Er du færdig? Ja. Så rullig nu, lille ven. Kan vi tage på noget, eller? Jeg har stået på kæmpe. Fordi... Jeg skummer den gang med. Tror du, sætte den lige for eller noget? Så der er nogen, der gerne vil ind der bag. Ja. Så scanner den hele vejen rundt der. Så kører den hen og peger på den på flasken der. Ja. Kigger jo på det mest spændende at tælles på objekt, ikke? Den har jo faktisk fået personlighed allerede. Så det er bare sådan en meget simpel regel. Den hedder Musomatic. Og det den kan, det er, at når det er, vi sætter den til, og den kører, så er, når den kommer hen til sådan en væg eller et eller andet, så bakker den så. Og jeg så sidenhen valgt at bruge den der turn neck, til, i stedet for at skabe nogle bevægelser, der får den her servicearm. Når den kører fremad, indtil den støder ind i noget. Se noget, reagere og bakke og sådan noget.